Når vi skal tække et nyt tag, så er tækkerørene det vigtigste vi har, og vi er derfor meget omhyggelige med at udvælge rør i den bedste kvalitet. Rør er ikke bare rør, de skal være høstet på det rigtige tidspunkt, så der ikke er for højt sukkerindhold i rørene, og de skal have smidt bladene. Derfor høstes de gerne efter den første frost. Efter høstning skal de være stakket korrekt. Når tækkerørene har ligget og luftet igennem, renser rørhandlerne dem grundigt for græs, bladrester og tang, hvorefter de pakkes i de transportruller, som vi ser her, typisk indeholdende 50 eller 100 bundter per rulle. Vi bestiller altid selv rørene, så vi ved, hvad for en type kvalitet vi får. Vi vil til hver en tid vælge de bedste rør. Det er både hurtigere for os, og vi får et flottere tag af det. Så vi går ikke på kompromis med kvalitet af rørene. Vi tækker mange forskellige typer af huse og kan også bruge forskellige tækkemetoder. I nyere tid er der opstået en ny tækkemetode, som kaldes skruemetoden. Og det er den, vi bruger her, som også er ved at være den mest udbredte. Med den her, der strammer vi tækkeskruen, så kæppen bliver trukket ned mod lægterne. Det holder simpelthen på taget. Det er det, der holder på skruerne. I stedet for at sy tækketråden rundt om lægten, skruer man denne fast til oversiden af lægten med selvskærende skruer. Tråden strammes efterfølgende op til vandrette tækkekæppe, bestående af 6 mm runde jernstænger. Skruningen sker, som vi ser her, med en elboremaskine. Stramningen foregår stadig ved hånden. Metoden er hurtigere og kræver ikke som før, at der sidder en inde på loftet, som skal tage imod tråden og stikke den tilbage gennem taget. Kulturarvsstyrelsen anbefaler normalt ikke denne metode til de fredede bygninger, da man mener, at de oprindelige håndværks- og konstruktionsmetoder er en væsentlig del af fredningsværdierne, særligt ved åbne tagrum eller porte. Her bankes stråtaget ensartet og hårdt op med et klappebræt, så stråene ligger helt lige. Det bevirker, at vand på taget kan løbe korrekt fra og ikke slider unødvendigt på taget, og så giver det taget en rigtig smuk finish. Der er ikke væsentlig prisforskel, hvad enten man får det syet, bundet eller om man anvender skruemetoden. Et stråtag er både holdbart, miljørigtigt og smukt at se på. Det klæder gamle huse med bindingsværk, såvel som nye bygninger. Derudover er stråtag det sundeste tag overhovedet. Jeg er medlem af Dansk Tækkemandslag, så når du vælger os, får du også byggegaranti. Men har du brug for råd og vejledning i forbindelse med dit stråtag, så kontakt os. Vi er fagmænd på området og kan anvise de bedste løsninger, som giver dig et tilbud på din opgave.